Ja, og velkommen til webinar, hvor jeg i dag skal prøve at gøre jer lidt klogere på, hvordan man måske kan tage bedre billeder eller madbilleder med sin mobiltelefon. Og jeg hedder Ditte Ingemann, og jeg er selvstændig, og jeg arbejder med mad til dagligt på alle mulige måder. Jeg har skrevet en masse kogebøger, jeg udvikler opskrifter for virksomheder, skriver artikler om mad, og så har jeg det her ben, der så også hedder foto og styling. Og egentlig er jeg bare sådan selvudlært fotograf, og man kan sige, når jeg arbejder derhjemme, så står jeg selvfølgelig med et stort, flot kamera, men jeg bruger også rigtig tit min mobiltelefon, og det er jo det, vi skal snakke om i dag. Og man kan sige, at langt de fleste telefoner i dag er jo så gode, at man kan sagtens bruge dem til at skabe de her smukke, indbydende, flotte billeder. Ja, så vi skal snakke lidt om lys, som er meget, meget vigtigt. Det kommer jeg meget mere ind på. Og så skal vi snakke noget om komposition af maden, også om billedet. Hvordan bygger man et billede flot op? Så skal vi snakke lidt om styling og det, jeg kalder for regi, som er tallerkener, baggrunde, tekstiler og den slags. Og så til allersidst, så snakker vi en lille smule om redigering. Fordi det er jo også vigtigt, hvordan man skaber et flot udtryk med redigering på billederne. Så det er lidt af det, vi skal igennem den næste cirka halve times tid. Vi skal snakke om lys. Og jeg plejer at sige, at lys er alt, når man snakker fotografering, men især madfotografering. Jeg fotograferer altid i naturligt dagslys. Man kan sagtens bruge kunstig lys og bruge lamper og den slags. Det er der jo rigtig mange, der gør. Jeg synes personligt bare, at det får et meget lækre, flottere, sådan et blødere udtryk, som bare gør noget rigtig, rigtig godt for maden. Så hvis man har mulighed for at finde et lille vindue, det behøver ikke at være kæmpe store ruder, så søg derhen med maden, som man skal fotografere. Så er der det her med, at tit vil der jo være en lampe eller nogle spots i loftet, og hvis det er muligt, så prøv at slukke det, så man kun har én lyskilde. Og med det mener jeg altså én lyskilde, som er det naturlige dagslys. Ellers så kan det komme ind og rode lidt, og så får man ikke det her gode, lækre udtryk. Ja, så for eksempel hvis jeg har min ret her, så vil jeg gerne have, at min lyskilde, den kommer heroverfra, men den kunne også godt komme bagfra. Ja, og i dag står vi et sted med store, dejlige ruder. Der er et fint sådan en grå himmel, som egentlig fungerer ret godt, når man skal tage billeder. For man kan jo også være udfordret af at have sådan hårdt, skarpt sollys. Og hvis det er tilfældet, så kan man kunne tage et stykke madpapir, som jeg tænker, I også har til rådighed, her, sådan noget hvidt madpapir. Man kunne også tage et stykke stof, som er måske tyndere end det her, og så holder man det op mod det hårde lys, og så vil man kunne få dannet sådan et dejligt blødt lys, som også kan fungere. Så det kan man bruge, hvis man altså har direkte, skarp sollys. Men hvis man har det her bløde lys på sådan en gråvejrsdag, så er det faktisk det perfekte at fotografere i. Og så sørger man ellers bare for at rykke maden så tæt på vinduet, som man kan, så der kommer det her dejlige bløde lys ned over maden. Og nu skal vi snakke lidt om komposition af maden, af billedet og vinkler. Det har nemlig også en ret stor betydning. Og man kan sige, at når man snakker madbilleder, der er jo desværre ikke sådan en facitliste. Så jeg kan ikke sige, det er altid sådan her, I skal gøre, men jeg kan komme med mine sådan bedste tips til det. Og så handler det også lidt om, at I lige måske bruger, hvis I har tiden til det, et par minutter på at kigge på den mad. Hvad er det, og hvordan vil det sådan umiddelbart præsentere sig bedst? Man kan sige, var det en stabel med pandekager eller en burger, så er det måske fedest at få det skudt ind fra siden. Men ellers vil jeg sige, hvis man ikke har den store erfaring med det, så skyd altid direkte oppefra, fordi langt det meste mad præsenterer sig egentlig ret godt oppefra. Ja. Og så handler det også lidt om at prøve at kigge på sin ret, den har vi her, og så fjerne alt det der unødige støj, som kan være. Det kan være, at der står
en anden skål eller et skærebræt eller sådan noget, så prøv at fjerne det, fordi det er ikke med til at fortælle den historie, som vi gerne vil fortælle med billedet. Så altid lige kig på maden. Hvordan vil det måske præsentere sig bedst? Er man usikker, så er min anbefaling at prøve at skyde det oppefra. Og så ellers sådan fjerne alt det, som ikke rigtig hører med på billedet. Så hvis man lige bruger bare lige 30 sekunder på det, så vil jeg næsten garantere, at man får et bedre billede ud af det. Nu har vi snakket lidt om lys, vi har snakket lidt om vinkler og komposition, og nu skal vi jo så til at anrette maden, og det har også en rigtig stor betydning, så vi kan få taget et rigtig godt billede. Og der er det vigtigt, at man både tænker på baggrunden, det man stiller maden på, fordi det er ikke helt lige meget. Og så handler det selvfølgelig også om det her service, som man anretter maden på. Og der tænker jeg selvfølgelig, at I måske også er lidt låst fast af, at I har det, I har ude i jeres køkkener. Ellers så kunne man jo vælge at investere i nogle tallerkener, lidt eller dem her. Noget er bare genbrugsfund, som ikke har kostet særlig meget. Det kan man jo godt vælge at have. Jeg kan godt lide at fotografere på noget, der er mat i glasuren, altså som denne her, fordi så får vi ikke genskæret. Jeg ved ikke, om man kan se det her på, men at den faktisk fanger lyset på en helt anden måde. Man kan sagtens tage et pænt billede på den her tallerken, men den vil have lidt mere sådan shine, end noget, der er mere mat i det. Så er der jo det her sådan klassiske stålbord, som jo er i rigtig, rigtig mange køkkener, og det har vi taget med i dag for lige at illustrere, at det er simpelthen bare ikke den bedste baggrund. Og jeg ved ikke, om man også næsten kan se, at der er både måske et genskær fra mig faktisk ned i stålbordet, som bare ikke er godt, og hvis der er kunstigt lys til stede, så vil man kunne se det med det samme. Så der handler det også om enten at tage et stort fedt skærebræt, hvis I har det ude i køkkenerne for eksempel. Det kunne også bare være noget brunt papir, man krøller sammen og lægger som en baggrund. Man kunne tage noget stof, som jo både er nemt og en billig måde, som faktisk kan være en rigtig fed baggrund. Så har jeg bare prøvet lige at tage et stykke karton med. Det kan man også bruge. Det er mat, og det fungerer faktisk fint som en baggrund. Og ellers så har jeg sådan nogle ruller her, som faktisk bare er tapet, som er nemt at transportere, og som giver sådan meget fedt look. Så der er egentlig mange muligheder, men så vidt muligt, så prøv at lade være med at tage noget, der er for shiny, altså stål, sådan skinnende, måske hvide bordplader og sådan noget. Find et eller andet lidt lækkert, gerne mat materiale, så får man altså et bedre resultat. Nu skal vi jo til at style vores billede, så vi kan få taget et madbillede. Og nu har jeg valgt et stykke stof som underlag, men som sagt, så kunne det være alt muligt andet. Men gerne tænk over, at det er sådan mat i udtrykket. Så har jeg fået 2 tallerkener her med mad på, som jo er anrettet rigtig, rigtig flot. Jeg plejer sådan at have en tommelfingerregel, der siger, at man skal prøve at lade være med at komme alt for meget på en tallerken, for det kan hurtigt komme til at se faktisk lidt uappetitligt og lidt rodet ud. Så det er anderledes, når man styler en tallerken mad til billeder, end det egentlig er til, når man skal spise det. Men her, der ser jo rigtig appetitligt ud, og det er de 2 her, jeg gerne vil fotografere, så dem stiller jeg her cirka. Og jeg har jo min lyskilde, det kan man måske se, den kommer altså herover fra siden af, så det er helt perfekt. Og så er det jo, man kan begynde at tænke, skal der noget mere ind på billedet? Fordi man vil jo også gerne fortælle lidt en historie, så det kunne være noget med en lille skål med salt eller peber. Vi skal have lidt brød med på billedet, måske en serviet, man kunne lægge lidt bestik ind, hvis man har lyst til det. Den her hvide tallerken, den synes jeg så ikke sådan, den er måske ikke så pæn, så jeg tror egentlig bare, jeg vil lægge lidt brød, jeg bryder det op, så man må gerne sådan tænke i at skabe nogle forskellige sådan, teksturer og nogle forskellige konsistenser. Og et lille trick kunne også være her til maden, at man kommer en lille smule salt til noget friskværnet peber, ser også altid lækkert ud.
Og så har jeg også en lille smule olie, som jeg lige henter. Den er herovre. Ja. Hvis nu maden er kommet til at se en lille smule sådan trist ud, der findes jo alle mulige mærkelige tricks, man kan bruge med hårlak og hvad jeg ellers ikke har hørt, men det bruger vi jo ikke her, og det gør jeg normalt heller aldrig. Det skal gerne være mad, der skal se sådan appetitligt ud, og det skal også gerne være mad, der kan spises. Men sådan lidt olie, det kan give et meget lækkert udtryk på maden. Så så tror jeg egentlig, jeg er sådan ved at være, hvordan jeg gerne vil have det. Jeg synes, farverne passer godt sammen. Det står pænt, så det kan man jo sådan lege lidt med og flytte lidt rundt på. Man kan også godt vælge at have sådan noget her med, så kan det sådan stikke en lille smule ind i billedet, men det prøver jeg at illustrere, når vi tager telefonen frem lige om lidt. Så er jeg ved at være klar til at skulle tage mit billede. Jeg starter altid med, og det er også et meget godt tip, lige at tørre min linse af. Jeg tror, vi alle sammen kender det her med, at der er kommet en fedtfinger på, og det ser bare ikke særlig lækkert ud. Så det er måske meget god sådan at få det ind i en rutine. Lige tørre linsen af, og så er man ellers ved at være klar. Og vi har jo snakket om det her med komposition og vinkler. Og her vil jeg jo helt sikkert tage mit billede altså direkte oppefra. Jeg ser, at der er mange, der har en tendens til lige at komme til at vippe sin telefon i sådan lidt en sjov vinkel, og det er jo fordi, det er jo her, man ligesom står, så det er måske meget naturligt, at man kommer til det. Men jeg tror godt, man kan se her, nu har vi lige pludselig noget af gulvet med, vi har en rist med, og det er simpelthen ikke pænt. Så det her billede vil jeg helt klart tage oppefra, og jeg vil gå en lille smule tæt på maden, for ligesom overhovedet ikke at få noget andet med end baggrunden og maden. Og jeg synes egentlig ikke, det gør så meget, at der er noget, der sådan bliver beskåret, noget, der stikker ind. Det er bare med til sådan at understøtte billedet og til at fortælle en fortælling om, at det her det er et lækkert bord fyldt med alt muligt lækkert mad. Og jeg ved ikke, om man kan se her på min telefon, og det er der i hvert fald en funktion på iPhone, men der er ligesom sådan en lille kryds herinde midt i. Og den viser mig nu, at nu er mit billede ligesom i vatter, altså jeg er fuldstændig lige oppefra. Så det kan også være sådan en meget god rettesnor, hvis man gerne vil tage billederne oppefra. Så jeg står lige og kigger, hvordan vil jeg sådan frame mit billede. Jeg har ikke noget imod, at den sorte skål er lidt beskåret. Og jeg har ligesom den hvide tallerken her. Det her med, det er ligesom det, der er i fokus. Og så tager jeg jo bare et billede. Man kunne også gå tættere på. Det kan sådan set også se meget lækkert ud. Det kan vi også prøve. Ja. Og så kan I se her, hvordan det kommer til at se ud. Og det ser jo sådan set ret fint ud. Lyset er godt. Og altså umiddelbart, så redigerer jeg altid kun en lille bitte smule, men jeg går lige ind og piller en smule ved noget lys og noget kontrast. Jeg prøver lige at vise her igen. Det man kan gøre, hvis man enten synes, at billedet mangler en smule lys, eller det er for lyst, så kan man sådan klikke på her, så kommer der en lille sol frem herude. Jeg håber, man kan se det. Og den har så sådan en linje, hvor man ligesom så kan skrue ned for lyset, eller man kan skrue op for lyset. Generelt er telefoner jo sådan set meget gode til at finde ud af, hvor lyst eller hvor mørkt billedet skal være. Nogle gange synes jeg, de har en tendens til sådan at overbelyse. Så er det, at man lige kan klikke her, og man kan skrue en lille bitte smule ned for lyset. Så tager vi et billede. Så kan vi se her, hvad vi så synes, der er bedst. Og jeg tror egentlig, jeg vil vælge at gå videre med det her billede, som jeg vil vise en lille smule om, hvordan man nemt og meget hurtigt kan redigere det, så det lige får det sidste finish. Jamen, så har vi det færdige billede, jeg har taget på min telefon, og nu vil jeg vise bare en lille bit smule om, hvordan jeg redigerer. Der findes jo alle mulige apps, man kan downloade, som kan hjælpe med at redigere, men jeg synes egentlig også, at iPhone har nogle fine værktøjer, så det kan man fint bruge til det, som I skal lave. Jeg trykker heroppe på redigere, så har den allerede nogle forudbestemte filtre, man kan sætte på. Jeg synes ikke, de fungerer sådan super godt, fordi de kan være meget voldsomme på billederne. Så det vil jeg ikke. I stedet for trykker jeg hernede
på knappen, som på min telefon hedder Adjust. Og så, jeg synes egentlig, lyset er rigtig fint på det her billede, men jeg vil gerne gå ind og lige skrue en lille smule på det, der hedder kontrast. Men det skal ikke være særlig meget. Som I kan se her, så er det bare en lille bitte smule. Og det man så hele tiden kan gøre for at se, hvor meget har jeg egentlig redigeret, hvordan så billedet ud fra starten af, så kan man lige trykke her, holde den inde, slip igen. Og så kan man hele tiden, nu er det meget lidt, man kan se, jeg kan lige prøve at skrue endnu mere op for kontrasten, sådan her vil jeg selvfølgelig ikke have det til at se ud, men det er lige for at illustrere det. Så trykker jeg, og det er det oprindelige billeder, og sådan her ser det så ud nu, så man hele tiden kan se, hvor meget har jeg egentlig lavet, og hvor langt er jeg kommet fra det oprindelige billede. Men jeg skruer en lille smule her på kontrasten. Jeg tjekker lige, om jeg synes, den skal have lidt mere. Det skal den måske. Man kan alle mulige ting herinde. Man kan også skrue på farverne. Vil man have lidt mere farve i billedet, så skruer man op her for det en lille smule. Nogle gange kan jeg også godt finde på at gå ind og ændre lidt i temperaturen på billedet. Altså vil jeg have et lidt mere køligt udtryk, et lidt varmere udtryk, så er det altså herinde, jeg går ind og skruer på det her. Kan man se, at det bliver lidt mere køligt. Det er sådan, her i Norden og i Danmark har vi lidt mere køligt lys, så jeg kan godt lide, at det har en lille smule kølighed over sig, i stedet for varme. Og så kan man også, det var en af de første herhenne, den her, hvor man kan få mere lys på, eller man kan gøre billedet mørkere, hvis man synes, man er kommet til at tage det lidt overbelyst. Men jeg tror egentlig, jeg synes, det er ret fint. Og så tjekker jeg lige igen. Og man kan måske godt se, at jeg næsten faktisk ikke har redigeret i billedet, men det har alligevel fået sådan en smule kontrast, en lille smule mere kølighed, hvilket jeg godt kan lide. Og så når jeg er tilfreds med det, ja, så trykker jeg ellers bare færdig. Og så kan man se det færdige billede her. Nu har vi fotograferet maden på den her baggrund, som var det her stof. Men som jeg nævnte tidligere, så kan man bruge alle mulige andre baggrunde. Der må man være kreativ. I må prøve at se, hvad I har ude i køkkenerne. Men tænk i det her med en mat, ikke særlig skinnende overflade. Og det vil jeg prøve at vise nogle eksempler på, så I får en fornemmelse af, hvad det egentlig betyder for madens udtryk, det her med baggrunden. Og dem kan I se her. Er vi ved at være færdige for i dag, og som I måske kan fornemme, så er der også blevet mørkt. Og når der er blevet mørkt, så kan man jo ikke tage madbilleder. Men I skal lige have mine 3 bedste råd med på vejen, fordi så er det jo jer nu, der skal ud i køkkenerne og vise, hvad I kan med mobiltelefonen. Og det første råd, det er måske mere sådan et tip, og der er to tips i et, vil jeg sige. Det er det her med lige brug 10, 20, 30 sekunder på at kigge på maden. Hvordan vil vi gerne have, at den skal præsentere sig, og hvad er det for en vinkel, vi gerne vil have på maden. Og når man har fundet ud af det, så husker man lige det der med at tørre linsen af. Ja, så det var det første tip. Råd eller tip nummer 2, det er det her med lys, som jeg ikke kan understrege nok, hvor vigtigt er, når man skal tage et godt madbillede. Brug dagslys, hvis det er muligt. Er der andre lyskilder i køkkenet, så prøv at se, om man kan slukke for det på en eller anden måde, ellers isolere det, hænge et klæde op foran det kunstige lys, så man altså kun har dagslys. Og det må gerne komme ind fra siden, som sagt, og det kan også godt komme bagfra ved maden. Så får man absolut det bedste resultat. Så naturligt lys, tip nummer 2. Tip nummer 3, det sidste tip, det er det her med at huske at lige rydde en lille smule op i billedet, altså fjerne det, jeg sådan plejer at kalde støj, det som vi ikke vil have med på billedet. Og hvis der er en hel masse, så kan man gå tæt på sin tallerken, tage billedet oppefra, så kan man prøve at eliminere noget af alt det her støj, men væk med
skærebrætter, knive, sådan nogle ting, som egentlig slet ikke hører til på billedet. Så væk med en masse unødig rod og støj. Det var alt for i dag. Jeg håber, I har fået noget ud af det, så I nu føler jer rustet til at tage en masse gode madbilleder. Og hvis I har lyst, så kan I følge med på min Instagram-profil, hvor jeg hedder Ditsen, og hvor jeg deler ud af masser af madbilleder og madinspiration. Tak for i dag.